kan du få følelsen af at være forladt og blive efterladt i et samfund, der bare kører hurtigt. Som om du er ved at falde af. Hvad nu, hvis du faktisk er foran? Hvad nu, hvis det, der sker i dig, det er, at du er i gang med at slippe alt det gamle og blive klar til noget nyt? Det er nemlig det, der sker for rigtig mange mennesker, men det er også det, der er det vigtigste overhovedet lige nu. For at vi kan følge med til alt det, der sker, og for at vi udnytter de muligheder, det giver, og kommer videre på bedste vis overhovedet, så er vi nødt til selv at udvikle os, ligesom samfundet gør. Mit navn er Helle Smedegaard, og jeg har arbejdet med løft og mindset i 10 år. Jeg ved, at vi skal lære at navigere i det nye her på en anden måde, end vi plejer, og vi skal løfte os til ny højde i vores mindset. Det kan vi sagtens, men vi skal gøre det for os selv og for dem omkring os. Kunne du tænke dig at lære det her, så hjælper jeg dig meget gerne. Du kan starte med at tage en gratis snak med mig om, hvordan du kan komme videre, og hvad det egentlig er, du har af fine potentialer i dig, som gør, at du står stærkt i det her. Klik dig videre her, og så tager vi en snak. Vi ses.